men fan den där man. Det går over tre. Okay. Ja? Stemmer rundt på den sidste. Nå, det blev hurtigt, eller hvad? Ja, ja. Det skal jeg ikke over. I den der behøver du ikke at dreje til venstre. Det gør den selv. Ja, den der er sindssygt. Jeg har helt ondt i armen, fordi den drejer så meget til venstre. Man. Den drejer selv til venstre. Åh, oh, shit.